Ja, vi havde egentlig en antagelse af, at det vi skulle snakke om, det var primært afsætning og så skalering. Men noget af det første, som vi rent faktisk virkelig kom i gang med at arbejde med, det var faktisk vores prissætning. Og det er også endt med, at vores medvirkning i forløbet faktisk har gjort, at vi har vendt vores prismodel fuldstændig på hovedet på vores produkt. Jeg synes, at det er ren luksus, at man har et advisory board, hvis eneste opgave egentlig er, udover selvfølgelig en masse lektier for, så også være rigtig god sparring i forhold til, at man får udviklet på sit produkt. Og jeg synes, at det advisory board, vi har, det er rigtig godt sat sammen, sådan at der er forskellige kompetencer, og de er også gode til at udfordre os med der, hvor vi måske har huller i vores egen viden eller vores egen forretningsforståelse. Jamen forventningerne var, at vi kunne få noget sparring ligesom, og skyde lidt genvej på nogle af de steder, hvor vi ikke selv var 100 meter mester i princippet, kan man sige. Vi havde nogle områder med det her produkt, hvor vi ikke selv havde så meget kendskab til, hvordan vi ligesom skulle komme videre. I starten var det lidt omkring noget skalering og noget salg, hvor vi var gået en lille smule i stå. Så der håbede vi på, at vi kunne få noget sparring til, hvordan vi kunne komme videre der. Jeg synes, programmet er fantastisk på den måde, at man får egentlig rigtig, rigtig meget ud af det. For vores vedkommende har vi både fået det i forbindelse med vores produkt, men også nu er vi begge to selvstændige ved siden af, og har også fået rigtig mange ting med os, som vi kan bruge både der, men også personligt. Så i den grad, ja.